Hej, jeg hedder Wenche, og jeg studerer multimediedesign ved Erhvervsakademiet Lillebælt her i Odense. Jeg har lige startet på mit 4. semester, og i det her semester der skal vi i praktik. Og jeg har været så heldig at komme i praktik ved Guide Service Danmark. Og her der har jeg så foreslået Mette, at vi får lavet nogle introduktionsvideoer af jer, som er guider her i Danmark. Og jeg vil rigtig gerne bede jer om, at I præsenterer jer med fornavn og ikke med efternavn. At I fortæller ganske kort, hvad det er, der gør jer anderledes. At I fortæller, hvorfor I er den bedste guide. At I har forberedt en speak på 30 sekunder, der fortæller om en specifik guidetur. Og det kan være den, som du synes skiller sig ud fra alle de andre, eller den, der bare er mest spændende. Det er helt op til jer at vælge. Hvis I guider på forskellige sprog, så vil jeg rigtig gerne have lov til at optage på de her forskellige sprog. Hvis du er rejseleder og kommer til det møde, der er den 24. januar, så vil jeg også gerne have lov til at filme dig. Og det er lidt på samme måde, som hvis du var dansk guide. Du skal fortælle, hvorfor du er anderledes. Hvorfor du er den bedste rejseleder i det land, som du er i. Her der vil jeg så bede dig om, at vi laver dem på de forskellige lande, du er guide i. Når I nu har sagt ja til at deltage, så er der en ting, I skal tænke over. Den baggrund, vi kommer til at filme på, er hvid. Så tag noget farvetøj på. Jeg håber virkelig, at I vil være med i det her. For jeg mener virkelig, at det her det kan være med til at sælge jer som guider meget bedre. Jeg glæder mig til at arbejde med jer.